Hej alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til en ikke-rejsen-video på min kanal. Ja, det findes faktisk også. Jeg tænkte, at nu har jeg simpelthen uploadet daily med rejse i så lang tid, at jeg kunne ikke bare stoppe den her. Jeg har en ny serie planlagt. En Ultimate Team-serie, og lad os bare sige, at jeg tror rigtig mange af jer kommer til at blive glade for den. Den kommer ud, jeg kan ikke sige helt præcis, jeg har lyst til at sige morgen, lørdag, men det kan jeg ikke love helt præcis. Jeg ved det ikke endnu, men jeg kan i hvert fald sige så meget, I skal glæde jer. I dag har vi altså i stedet for en Dice Draft Challenge for døren. Det er altså som ganske normalt, som I kender den, så hvad kan man sige, uoriginal som noget er. Vi har en terning, jeg slår med den, jeg kommer nogle spillere frem. Hvis det bliver nummer 1, hvis terningen siger 1, så tager jeg nummer 1, 2, nej, tager jeg nummer 2, 3, nummer 3 og så videre. Hvis det bliver en 6'er, så må jeg selv vælge spilleren. Så vi hopper altså ind i en draft med det samme. Ikke tager jeg rekorden. Det er offline kampe. Okay, det er faktisk bare mig, der fucking skal til FIFA. Seriøst, en eller anden lærer mig, hvordan man får svar i FIFA. Jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg rører højst synlig nok også ud i første runde i draft. Men whatever, lad os hoppe ind i det med det samme. Formationen. Vi starter terning her. Jeg har et lille terning i cam, som er mit kamera. Det kommer til at være sådan, det er, at det er det tal, der lander foran kameraet her. Det vil sige, det er ikke det tal, den plejer at lande på, sådan det der ovenpå. Det er det tal, der er inde ved kameraet her. Så vi prøver lige at slå med formationen her til at starte med. Det bliver en 4, som I kan se, den ligger til på kameraet her. Og det er altså en 4-5-1. Okay. Kaptajn, vi har... Maradona. Jeg har faktisk lyst til lige nu ikke engang at lave en turning draft. Jeg har hørt så mange gode timer om Maradona. Jeg bliver nødt til at prøve ham. I'm sorry, please turning. This is fucking it. Hvis der er nogensinde en gang, du skal ramme 5 eller 6, så er det nu. Vi slår med terningen her. Please, giv os den. En 5'er. En 5'er. Oh my god. Okay, nej. Let's fucking go. Oh my god. Nu er det faktisk, nu bliver det endnu værre, når jeg røver i første runde. Please, jeg har hørt så meget godt om Maradona. Jeg bliver nødt til det. Oh my god. Vi får, hvad er chancen? Hvad er legit, hvad er chancen? Okay, I'm fucking ready. Jeg har hørt så meget godt om ham. Det her, det skal prøves. No way, vi lige fik ham som vores kaptajn. Så lad os da få taget en angriber her. Vi slår med terningen her. Det bliver en 5'er af det igen. Wow. Og vi skal tage ind i Carol. Ja, okay. Ja, lad os lige få taget forsvaret. Vi starter med målmand her. Det bliver en 1'er. Vi skal tage Ederson. Det er faktisk fint, hvis vi har noget cheeky Premier League. Okay. Lad os gå videre til en venstre back. Lad os slå med terningen. Det bliver en 5'er, som den landede på. Det er Danny Rose. Vi fortsætter. Okay, ikke dårligt. Vi tager en højre back her. Lad os prøve at se. Det er lidt sjovt, når man sådan ser, hvad man kan få først, og så slår bagefter. Okay, en Coleman måske, hvis vi absolut skal have Premier League her. Det bliver en 1'er. Okay. Tag de to center backs. Slår med terningen, og det bliver en 3'er her. Tag Manolas. Manolas, okay. Der er faktisk en ting, jeg kommer i tanke om, der nok er meget smart at gøre. Det er simpelthen, hvis jeg slår, inden jeg vælger spilleren. Fordi, hvem siger jeg ikke bare, altså det har jeg ikke gjort det første, men altså, det kunne jeg ikke finde på. Men, hvem siger jeg ikke bare sådan så Maradona, og så bare blev ved med at slå med terningen, indtil jeg fik en 5'er eller en 6'er. Så nu slår jeg, inden at spilleren kommer frem, så I ved, jeg ikke sådan snyder, jeg ikke bare bliver ved med at slå om, til jeg får den spiller af, okay? Så lad os gøre det sådan i stedet for. Vi slår med terningen, den faldt ned. Slår med terningen her, det bliver en 4. Og vi går altså med den sidste centerback på holdet. Lad os springe over. Vi tager Gerard Pique. Okay. Hopper videre op til venstre midt. Igen, vi slår med terningen. Og det bliver en 5'er. Jeg nåede lige at stoppe den røg ned. Og vi tager Carrasco. Okay. Jeg vil nok helst have fået den Martial der. Men Carrasco er bestemt ikke noget dårligt kort. Ham tager vi altså. Lad os hoppe over til højre midt. Slår med terningen. Bliver en 1'er. Og det bliver Bolasian højre midt nu. Okay. Lidt Premier League der, I guess, som måske noget. Hvad hvis vi bytter rundt på dem? Giver det egentlig ikke højere kemi? Det giver en lille smule højere kemi. Altså lige for fuldhand start 11'eren her. Vi har den ene CM. En 5'er. Ja, der var ikke så meget godt at vælge imellem der. Og den sidste CM her. En 2'er. Og det bliver Thiago. Okay. Han passer ikke rigtig ind, men han har et sindssygt kort i år. Det bliver spændende. Ved at være godt færdig med bænken her også. Vi slår med terningen endnu en gang. Det bliver en 1'er. Vi skal have Berardi. En okay spiller faktisk. Kun 6 spillere tilbage. Lad os slå med terningen. Og det bliver en 5'er. Vi vil tage Pedro. Okay. Faktisk en rimelig lækker addition til holdet. Han er også han er fra Spanien, så han linker faktisk op til vores højreback. Ikke dårligt. 4 spillere igen. Come on. Et eller andet godt. Vi får en 2'er. Lichsteiner. Ja. Ja, okay. 3 spillere tilbage nu. Lad os se. Oh my god, der er faktisk nogle decent at vælge her. Lad os slå med terningen, og det bliver en 5'er. Vi skal have Sidibe. I don't know. Sidste spiller. Come on, please don't
fail me, vi får en 6'er, okay. Det skal være Salah. Det skal være Salah, vi tager. Ja, ved I hvad? Min opfattelse af holdet er sådan generelt, at det er et okay draft. Altså man skal tænke på, så mange skuespillere kan vi slet ikke få endnu. Men det kunne godt have været bedre. Kunne det ikke? Kunne det ikke? Lad os være ærlige. Helt ærligt, så kan jeg ikke se en måde, vi lige umiddelbart kunne gøre det her bedre på. Maradona er rigtig god at have med den, fordi han literally linker op til alle. Så det er faktisk fint nok, men det er bare sådan, vores forsvar, vi har et og sådan på mål. Jeg ved ikke, om Fermann er bedre. Det vil jeg nok sige, han er, så ham sætter vi selvfølgelig ind. Men altså igen, så meget mere er der faktisk heller ikke at komme efter. Vi har nogle spillere på bænken, hvor jeg sådan tænker, okay, dem her kommer nok til at skifte ind. Vi kommer højst sandsynligt til at sætte for eksempel Lichtsteiner ind på midtbanen i stedet for Ramos. Men udover det, så er der ikke så meget andet at gøre. Om ikke andet, jeg glæder mig bare så vildt meget til at prøve Maradona. Men om ikke andet, så tænker jeg egentlig bare, at vi skal springe direkte ind i en kamp. Eller vent, inden da, så synes jeg egentlig lige, vi skal kigge på nogle af spillerrollerne først. Sådan, hvem tager hvad? Maradona, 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 Maradona. Det ser rimelig rigtigt ud. Okay, vores modstanders hold her. Det er faktisk et rimelig godt draft, fordi det kan godt være, at han ikke har sådan nogle vanvittige spillere for Hazard. Faktisk ikke sådan ud over Hazard og sådan nogle inform, selvfølgelig nogle højvillige spillere her og der. Er det ikke sådan et vanvittigt højvillige draft, men det har god kemi, og det vil jeg næsten sige er mere farligt. Finder Pedro. Op til Carrasco. Kan han komme til afslutningen? Har den stadigvæk? Nej. Oh, eller har vi måske Pedro? Indlægget. Ligger til Salah. Salah med flugteren. Og sikke en redning. Godt spillet her. Frem til Carrasco. Har den stadigvæk. Finder den til Salah. Det er ikke godt nok. Og så satser vi også der. Here we go. De der forsvarsproblemer der. Ja, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre ved det. Det er en af de der problemer, som jeg har haft i hver eneste gang, vi har spillet. En enkelt aflevering, så han faktisk igennem. Carrasco finder Lichtsteiner, har den igen, Carrasco. Skud ud fra! Okay. Slap af et hug af Carrasco, det var bare sådan, han tænkte bare, ja, fuck it, lad os lige hammer den her op i krogen. Hold nu kæft et hug. Maradona opsnapper bolden. Maradona med bolden igen. Ind i banen. Skud på. Okay. Ja. 8 skud, 8 på mål. 1 skud, 1 på mål. 1-1. Ja, det. Vi skulle måske være foran. Come on, han kan jo bare gå igennem. Hvad er pointen? Godt taget, keeper, men hvad er pointen, når han kan gå igennem forsvaret? Oh my god. Keeper var fuldstændig på skovtur der. Heldigvis for os, overliggeren tager den. Vi får den lidt heldigt med, I don't know. Måske. Godt spillet, Salah! Du er tæt på. Godt taget begge, Vitas. Prøver en lægget. Ligger faktisk godt. Bliver cleared af spilleren. Vi har den igen. Og sparker forbi, Pedro. Nej, den skal jo sidde der. Godt spillet. En lægget til Salah. Kommer først på den, Salah. Og vi scorer til 2-1. Og det må siges at være rimelig fortjent. Salah kommer fuldstændig brasende ind i den, at Valencia ser ham slet ikke komme. 2-1 til os. Vigtigt mål. Vi kommer ikke hurtigt nok op på ham, når han spiller den kort. Masser af plads. Og han kommer rundt om der. What? Hvordan kommer han rundt om der? Hvor er vi heldige, at han ikke sparker den ind. Godt spillet. Salah og Lichtsteiner. Finder Maradona. Maradona finder Thiago. Hvor er det lækkert spillet? Der er jo straffe. Der er straffe. Okay, vent. Hvor er forsvaret? Oh my god. Please ikke sige, han scorer her. Jeg er så fucking done. Først og fremmest, hvorfor var der ikke straffe? Han bliver sparket i ryggen. For det andet, hvor er forsvaret? Hvor var forsvaret?
Der stod 4 spillere på midten af banen. What? Det var så unødvendigt, det der. Smider vi virkelig det hele til sidst? Den var så læst, den der Neymar. Godt taget keeper. Godt vundet. Kan vi lige nå en sidste chance? Det skal i hvert fald være nu. Pedro med bolden her. Kommer rundt om. Har stadig bolden, Pedro. Kommer udenom her også. Indlægget til Carrasco. Hvordan hælder han den der over? Hvorfor løber du væk fra bolden? Åh, please. Han skal jo ikke score på det her. Godt taget. Come on. Han sætter mig for nemt på den der. Nej. Oh, here we go. En aflevering. Ikke offside? Nej, okay. Min spiller vælger ikke at trække offside'en, og han scorer på det der. Oh my god. FIFA 18, hvor jeg dog elsker dig. Først og fremmest, igen, vi har 3 forsvarsspillere, der står sådan på midten af banen. Ingen af dem vælger at trække offside'en på Neymar, der sådan hele tiden løber på kanten af offside. Og så får han den der rebound. Ja, det kan jeg se. Det er et godt mål. Finder Maradona. Maradona. Ja tak, Maradona. 3-3. Godt løb. Godt sparket den. Så er det sidste chance, inden der bliver fløjt af. Et frispark til os. Okay. Det her, det bliver sidste mulighed, inden der bliver fløjt, og vi går i straffespark. Så måske kan vi her. Lad os prøve med en lille frisparkskombination. Jeg ved ikke, hvor godt den virker i FIFA 18. Den virkede ikke særlig godt. Okay. Well, we tried. Tak for konkurrencen. Jeg skal lige starte med at advare om, jeg kan ikke finde ud af at tage straffe i FIFA 18. Så nu er I advaret, men altså, ja, yeah, fuck it. Yay. Kommer en færmand. Står i midten. Okay. Lichtsteiner. Og sparker den i højre side. Okay, jeg ved ikke. Han sparker den ind. Hvordan gik den der forbi? Det ved jeg ikke helt. Okay, fair nok. Carrasco her. Okay. Okay, jeg tror mit straffespark var slemt. Maradona her løber til bolden. Sparker den der. Sikker den. Come on. Kan vi tage den der? Ej, det er godt sparket. Godt sparket er sat. Vi er nået til det femte spark. Thiago skal løbe til den. Og sparke til den. Skyder den i højre side. Og den tager han. Keeperen. Skidt sparket. Så skidt sparket. Min modstander kan gøre den her. Henderson løber til den. Og vi tager den. Vi fortsætter endnu. Vi er stadig inde. Pedro skal sparke den her gang. Vi prøver at sparke i højre side igen. Målmanden tager den igen. Skidt. Skidt det der. Bakker Joko. Og han sparker den ind. Dammit. De vinder den. Goddammit. Mine straffesparksevner, de fejlede mig lidt der. Eller to be fair, det var egentlig bare ham, der læste min skud. Vi har det en, vi sparker forbi, som jeg ikke har no clue, hvordan vi sparker den forbi. Men sådan er det. Well. Det var en spændende kamp, i hvert fald. Det var en, jeg synes, vi havde de fleste chancer, men han kom godt igen. Jan Haller lagde faktisk et rigtig godt pres på. Men igen, og det er sådan lidt halvt joke, men faktisk sådan lidt halvt seriøst. Er der nogen af jer, der kan finde ud af at forsvare det her spil her? Fordi hvis I kan, så må I meget gerne sådan seriøst sige det til mig, fordi ja, der er sgu ikke helt godt med endnu. 2 femkubakker og en legespillerpakke. Lad os bare få åbnet dem. Med det samme. Shit, shit og shit. Well, det var det for den her draft challenge video. Det var meget sjovt at lave, det var det faktisk. Også fordi, normalt, hvis jeg tabte sådan en kamp der i FUT Champions, ville jeg faktisk blive rigtig tillid. Men fordi det draft, så kan jeg bare ikke være mere ligeglad. Også fordi, jeg simpelthen er nødt på det niveau nu, hvor jeg har det sådan lidt, at nu spiller jeg bare FIFA for sjov. Fordi i FIFA 17 prøvede jeg lidt at være tryhard. Og det kræver bare lidt mere, end hvad jeg har. Og nu er det bare sådan, jeg spiller egentlig bare for at have det sjovt. Det skal så siges, at jeg vil stadig gerne lave, hvordan man forsvarer, fordi en ting er ikke at være fantastisk til spillet. En anden ting er, at jeg simpelthen ikke kan vinde kampe. Det der, det var min, jeg tror det var min
femte kamp, jeg tabte i træk, sådan noget, fordi jeg kan simpelthen ikke det der med at forsvare. Så igen, seriøst spørgsmål, hvis nogen der har nogle tips, jeg vil faktisk sådan seriøst gerne høre dem, fordi jeg skal lave også mit team, så jeg skal lave en ny serie, den der kommer nu her, inden så længe, og det er bare sådan lidt, jeg har ikke planer om, at det skal være noget, hvor jeg vinder alle mine kampe, men det nytter ikke noget, at jeg taber alle mine kampe, eller hvis I forstår. Men oh well, sådan er det. Det var i hvert fald, det var en spændende kamp. Lidt AIDS, han får de mål der, men hvad er en rigtig FIFA-kamp uden AIDS? I hvert fald, så håber jeg, at I har nyt at se videoen. Skud til ham, der lavede thumbnailen. Det var faktisk virkelig lækkert, en virkelig lækker thumbnail, synes jeg selv. Jeg har altså købt FIFA points. Jeg har lige nu 1200 tilbage, efter jeg brugte 300 på det der draft der. Det vil sige, at jeg kan lave 4 drafts endnu, og det skal egentlig kun bruges på at lave drafts, så ikke noget pack opening eller noget som helst. Så hvis der er nogen challenges, I kunne tænke jer at se mig lave, skriv ned i kommentaren, og så vil jeg i hvert fald sætte til overvejelse. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind tak, fordi at I simpelthen alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.